I dag der skal jeg fortælle lidt omkring højbede, og hvad fordelen der er ved at dyrke sine ting i højbede. Højbede det har den klare fordel, at jorden der i den ikke betrædes. Det vil sige, at jorden der bibevarer den løse struktur, der gør, at planterødder har nemt ved at trænge ned. Ligeledes så er det nemt at styre, det er nemt at holde fri på ukrudt, og man skal ikke bukse så langt ned, når man eksempelvis skal plukke krydderurter. Det højbed, jeg står ved her, det er i moduler, også kaldet pallerammer. Her der er eksempelvis to moduler oven på hinanden. Den her størrelse måler 60x60 er den største og den mindste model, vi har, men den fås helt op til 60x120 cm. Den her størrelse er for eksempel ideelt til de små haver eller på terrassen, hvor den kan egne sig perfekt til krydderurter. Der findes lidt forskellige tilkøb til de her pallerammer. Den første, jeg vil præsentere her, det er fiberdug til pallerammer. Fiberdugen den er optimal at bruge, hvis man skal så lidt tidligt, eller man har højbedet et sted, hvor der er lidt ekstra vind. På den måde der kan du let beskytte dine grøntsager. Eksempelvis også det kål kan den beskytte mod sommerfuglelarver. Højbedene kan monteres med snegleprofiler, hvis du har problemer med snegle i din have. På den måde så skal du ikke døje med, at din salat er hullet og dine krydderurter er spist. Har du brug for tidlig eller sen såning, så kan højbedet eksempelvis monteres med et misbænklåg. På den måde kan du starte din produktion op faktisk allerede fra marts april måned. Misbænke den, de er gode til at samle på varmen, og samtidig så kan de holde dine lidt sartere planter lune på en kold sommer. Sidste jeg vil præsentere her er et væksthus, der kan monteres direkte på pallerammer. Væksthuset er genialt til eksempelvis tomatplanter og peberfrugter, men egner sig også rigtig godt til sartere ting som for eksempel agurker. Vores højbede fås i både sortmalet og i natur. Uanset om du er til det rustikke eller det lidt mere stilrene, så er der et højbede til dig.